Hey. Okay. Anten. Ja. Godt. Vi har væddet, Sander han mener, han kan hoppe over bilen. Og det kan jeg godt. Det kan jeg godt. Og det kan han Det ikke. kan jeg godt. Så vi har væddet 500 kroner. Og nu skal vi se. Klar. Nu skal vi se, hvad der sker. Jeg mener, han brækker alle arme og alle sine ben. Men det gør jeg så ikke. Er vi klar? Ej. Jeg er klar. Ej, det er fandme dumt. Det er Morten klar derovre. Jeg kan godt klare det. Han er klar derovre. Ja. Sæt dig ned på huksen. Ja, jeg skal lige prøve at vente 2 sekunder. Jeg gør lige 2 sekunder. Men jeg tror, jeg er ved at have den. Jeg tror, det giver det fint sådan. Du har det hele med? Ja. Okay. Se lige, hvor han er klar derovre. Hvad så? 500 kroner! Hvad? Du er en kæmpe lort. Jeg er en kæmpe Du er en kæmpe lort. Hvad? Jeg er ølfens røg nu. Du er en lort med lort.